Se, det er sådan, at jeg har taget nogle elastikker med i dag. To styk. Og jeg har taget med hver sin farve. Elastikker, de har nogle fantastiske egenskaber. Fordi for det første, så er det jo sådan, elastikker, de kan give sig. Og elastikker er lavet i materialer, som kan varmes op. Og når man rigtig varmer elastikker op, så kan man faktisk få dem til at gå lige igennem hinanden, uden at de går i stykker. Jeg vil lige prøve at demonstrere den anden. Så hvis jeg tager den ene her, og så har den anden elastik her, og vikler rundt, så ved jeg ikke, om vi kan se, hvad det her skal forestille. Jeg vil så sige, at det godt kunne ligne en stjerne. Slipper jeg der, tager ved her, jamen så har du nærmest to elastikker, der ligner to trekanter. Tager jeg så ved her, og der, så er man ikke i tvivl, så kan man se, at den gule linje midt, nu ligner den i hvert fald en stjerne. Og nu er det sådan, som jeg sagde før, at hvis man tager elastikken og varmer den tilstrækkeligt op, så kan der faktisk ske det, at man får elastikken til at ændre facon, som den gule her, som faktisk ligner en stjerne.